Christina og Camilla, kan I holde varmen inde i hallen efterhånden? Der er en god varme derinde, så det er dejligt at få lov til at sidde lidt derinde. Ja, jeg kan godt se, at I har fået lidt sved på panden, eller hvad, Camilla? Jo, altså det er jo vigtigt, at vi helt oppe giver i de her kampe. Tit, hvis man ikke er der 100%, så er der rigtig mange, der kan spille med. Og så derfor så prøver vi at se, om vi kan lukke kampen så hurtigt som muligt. Nu skal I høre, piger. Vi undrer os på reaktionen over, at man siger, at drenge de sveder mere end piger. Nu ser vi dem jo tit gå og smide trøjen mellem andet og tredje sæt, og også mellem kampene inde i hallen. Er det rigtigt, at drenge sveder mere end piger? Jamen, det er der vel en fysiologisk forklaring på, hvorfor vi ikke går og skifter trøjer derinde. Men det ved jeg ikke, om drenge sveder mere. Jeg synes også, at jeg sveder okay. Så... Og den fysiologiske forskel, den er noget, som alle lægger mærke til derinde, tænker I? Jeg tror, der bliver væk lidt for meget opmærksomhed, hvis vi begynder at smide tøjet ind på banen. Det synes jeg ikke helt, det skal være det handler om. Ja, jamen, det er rigtigt. Det bliver jeg jo nødt til at sige. Hvordan kan det være, du bliver nødt til at sige det? Det er ikke så godt, hvis pigerne sveder mere. Det er lidt for ulækkert. Er det decideret ulækkert, Maria? Nej, det ved jeg ikke, om det er. Det viser jo bare, at man laver noget. Er det forklaringen? Sveder drenge mere end piger? Ja, det gør de. Det ser også bedre ud, at de smider trøjen. Ja, så tror jeg selv, de godt kan lide at smide trøjen. 4, 6.